Så æder du det. Du har ikke andet optager. Kom så med det. Ned med det, Kasper. Satan, skal jeg hente en spand til dig? Nej, det gør jeg bare i håndvask. Ja, så gør du fandme selv rent. Okay. Giv mig lige... Han sidder bare på en slukkes. Giv mig lige en lighter. Og en ny sprøjt. Nej, men det ligger... Der er ikke noget galt med den der. Der er ikke noget galt med den. No fucking hell. Tag din smøg. Det så faktisk ud som om han havde en kæp i ansigtet før. Værsgo. Ked af det, gutter. Hvis jeg dør af det her, jo, så er det okay. Så hedder man ikke, fordi jeg hader jer. Så savner vi dig heller ikke, bare roligt. Så er det godt lavet. Så er det sgu ikke. Satan, hold du op. Æd det, eller... Æd det. Det er heller ikke, fordi jeg hader jer. Æd det. Æd det. Æd det. Æd det. Satan, lad nu være med at sidde og spille det. Oh my god! Oh my god! Altså mamma. Oh my god! Jeg har været fuld på i munden på. Ej, det er sådan sødt. Det er for godt. Jeg har mel. Nå. Alt for godt. Oh my god. Så kommer fandme spaghetti også. Jeg kan ikke holde til det. Jeg er fucking sindssygt om det. It's so gross. Ja. Nøj, han blev mobbet. Sikker. Ja, jeg får det med, bare roligt. Det lyder bare så falsk. Hvad fanden skal du tage min mur ned? Patter! Hvad laver han med den? Oh my så hvad fanden han får det dårligt? Så tager vi... Ej, det er nok den mest ulækreste vaskebørste nogensinde. Jeg tror lige er værre. Okay, den vil så ikke sidde der. Så bare lægge den op på sporet derovre. Skal jeg bare. Kasper,
Ikke mere salt til dig, fordi du er rimelig ulækker. Kasper, skal du lige have en tår vand? Udtalt. Eller lidt salt? Ja, det var fandme selv uden op, lille ven. Satan. Du må ikke sprulle i min mund med den. Nej, det kan du heller ikke. Kom on. Det kan du ikke. Lad mig prøve. Det er vaskemaskinen. Lad mig prøve. Det kan du ikke, for fanden. Nej. Jeg er sgu da en mandhane, mand. Nej, den går ikke igennem, hvis det er det, du tror. Lad ham prøve. Nej, det er sundt for ham. Han får dårligt. Nej. Udover det her, der er for... Okay, jeg har 4 minutter endnu. Please fortsæt. Det er grineren. Den første video, den var sjovere, men altså... Det er så godt at gå i spagat. Men det er fedt. Ja, hvordan har du det? Ja, jeg har det strålende, men nu er jeg tror det her, det bliver godt. Au kæft. Ja, vi siger ingenting, satan. Vi sidder bare og underholder os. Fuck yeah, man. Det er lige en film til Anja, det her. Oh my god. Oh my god. Han finder sig selv bord, og så slikker han det op. Oh my god. Det er snart filmet i 7 minutter. Det er 7 minutter. Du har 2 minutter nu, bare fortsæt. Jeg får have det selv. Fuck yeah, man. Skal jeg ikke kaste det op? You gross motherfucker. Oh my god. Okay, og det meste af videoen der kan man bare høre Sandy i baggrunden. Jeg flækker grin. Okay, det ser heller ikke dumt ud. Det dø. Jo, det gør. Han lå og hvilede sig på med, han har nok fået et øre med salt i og sådan noget. Ja, bare fortsæt. Der er et minut og cirka 15 sekunder nu. Så har jeg en video med Satan, hvor han sidder og knækker sig ned i håndvasken i næsten 9 minutter. Altså i 9 minutter. Nej. Nej, Satan, nej. Au. Tag den lige fra ham. Jeg tager den fra ham. Der sagde jeg, tag ham fra, ikke helt ned. Hvor fanden så endelig? Ja. 20 sekunder. Nej, Sandy, stop det. Sandy, stop det nu. Knæk den er klap nok ned af sig selv. Nej, ketchup, så kører jeg. Det er ikke ketchup. Det er ikke ketchup. Så er det ikke godt nok.